Okay, kommer de allerede der? Hvad nu? Den var ikke igennem at skyde ned. Martin! Kan du se rundt om hjørnet, Simon? Ja, der står en nede langt. Har det. Han står lige ved bilen til højre, der hvor væggen stopper. Jeg har lidt øvet så hurtigt igen. Simon, lige foran dig! Foran dig! Har du den? Har du hjørnet? Jeg er nede. Sådan. Nej! Ram! Hvad er der sagt? Du rammer rigtig godt. Det gør du. En hånd op, Dan. Jeg står med rifle og hånd op. Har du ikke en dødmandsparkering? Kirkegården højre side. Op. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Godt, Nick. Godt. Kan du se flere? Vælg det på næste sted, Frans. Vælg det på net. Lige foran mig. Er du nede? 4 minutter igen! Lige foran net. Lige til højre for ham der. Tak for det. Der bliver talt på for. Jeg vil se noget med ansigtet. Der er en mere, Frederik. Ja, det så godt. Så lige ved døren ind på formeren. Jeg tror, jeg ramte det. Det gør han ikke. Han er noget. Ja, sorry. Lukker, støt op. Ja. Han står bag partner eller balengården. Martin, han kommer frem på murstenshjørnet nu, Futte. Murstenshjørnet. Hæt. Så mærk.
Det er dommerens fødder! Harry! Du skal have gode sko på! Det er Audi. Dæk jeres fødder, han skyder under på søen, Vivi, kan du få indsigt, hvis du ligger derned? Nej! Det kan vi lige tænke. Ja? Pas på bagfra, jeg ved ikke, om de er med eller uden. Det er uden! Nej, for...